En dag i 7. B, hvor vi har om prokaryoter. Hvad er en prokaryot? Prokaryoter er de første encellede organismer. Derudover har de ingen cellekerne. Jeg hedder Hugo. Men hvad er en prokaryot egentlig? Prokaryoter er virus og bakterier, der er opstået for ca. 8,3 milliarder år siden. Men hvad laver bakterier og viruser egentlig? De gør os syge, men hjælper os også med at blive raske igen. Hvad består prokaryoter af? Inde i en bakterie er der en DNA-streng, som er omgivet af cytoplasma. Cytoplasmaet er omgivet af en cellemembran, som er omgivet af en tyk cellevæg. Hvordan bliver bakterier til? Bakterier deler sig i 2 dele ved først at lave en kopi af DNA-materialet. Dernæst deler cellen i 2. Efter 30 minutter har den nye celle opbygget en ny cellevæg. Bakterier er næsten 100% ens nu. My name is Hugo, and I approve this message.